Fuck! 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 Det er Daffers 8. Er I klar til Daffers 8, drenge? Daffers 8. Quizshowet. Daylight. I denne Daffers konkurrerer Aspus, Patrick og Markus om det sidste win i 2020. De har alle tre fået et win i år, men de kæmper om det sidste win for ærens skyld. Vi har fem kategorier. Professor Jø, Monster, Musik, Brøndby og Valdemars Bo. Reglerne er simple. Hvis du svarer rigtigt, så får du point. Der er point fra 100 til 500. Jo flere point spørgsmål er værd, jo sværere er det. Hvis de svarer forkert, skal de lave en challenge. Hvis der er tilfældigvis et pjuskeligste mærke under spørgsmålet, så hvis de svarer forkert, får jeg pointet. Men hvis de svarer rigtigt, skal jeg lave en challenge. Når vi laver en challenge, trækker vi et nummer fra 1 til 25. Jeg har en liste på mine noter over, hvad de challenges er. Hvis din modstander ikke kan svare på spørgsmålet, men du kan, så kan du tage spørgsmålet for halvt så mange point. Der vil også være hjælpemidler, ligesom i Hvem vil være millionær. Publikum, ring til en ven og 50-50. Er I klar til årets sidste win i Daffers 8 quizshow Daylight? Lad os sige, hvem vil starte? Vil du starte, Joe Banks? Ja. Du starter. Okay. Musik 200. Hvad hedder The Weeknds første studiealbum? A. Kissland, B. Starboy, C. Beauty Behind Madness, D. Chapter 6. Starboy. Damn! Ja. Hvad var så? Kissland. Jeg ved ikke, skal jeg lige ja, okay. Jeg ser det, Bjerg. Hvad så, Joe Bird? Hvad er nummer det? 10. 10. 10. Det smæk i ansigtet med flødeskum. Ej! Åh, oh, den er fed. Jeg skal igen. Du får bare. Ja, du vil vi bruge. Ja, det er rigtigt. Jeg vil jeg får 200 point. Okay, så er det dig, Patrick. Yes. Jamen, jeg er professor Jø. Til 100. 100. Okay. Hvilken video ramte 10.000 først på min kanal? A. Monster, B. Bliv her, C. Den store energidriktest, D. Derfor set. Monster. Det er rigtigt! Så du passer ikke over det, du får, og du har fået 100 point. Men jeg fører stadigvæk. Okay, så er det dig, Asmus. Så tager vi professor til 300. Professor til 300. Okay. Hvilken video havde den længste proces? A. Derfors 4. B. FIFA Cup. C. Kylling. D. Derfors 7. Det var... Altså proces, man mener... Altså filmlængden eller noget? Altså både længden, planlængden og det hele. Nå. Det var Kylling. Nej. Er du... Vil du? Hvad? FIFA Cup. Hvad? Seriøst? Ja, lige for kom. Nå, hvad så? Skal der ikke nogen? Ja, det skal du lave. Så får jeg hvad? Og hvad var det, 300? Det var 160 til 160. Det siger Joe for over Patrick. Er det små nummer? Ja. Åh. Hvor godt kan det være? Damn. Lad os gå, gutterne. Find ned fra jorden og æd det. Jamen, det er Danmark. Jeg har faktisk fortalt det der, Markus. Jeg har fortalt det til alle sammen. Hvilken monster solgte mest, da den kom ud? A er Soul, B den hvide, C Mangolo, D den originale. Den kom ud? Ja, den kom ud. Altså de første 24 timer. Åh. Ja, jeg har faktisk fortalt det. Vi har snakket om det. Ja, det kan jeg ikke huske. Nej, jeg er ikke så meget. Ja. 50-50, okay. A er Soul, D den originale. Sådan er ikke galt. Nej, det var jeg så. Jo, ja, yes. Oh, 24. Spis et rent skraldet stykke æggefær. Altså, æggefær, der er blevet skraldet. Hej, det. Ja. Ja. Her, er det fint, det der? Det er fint. Hvad er det? Åh, oh, ja, det er et stykke. Ja, her. Hvad så er det godt? Okay, jeg kan have udsat. Skal man slutte? Skal man slutte? Slutte. Fuck, smager dårligt. Bare hurtigt.
Prøv nu. Så er det dig, Patrick. Yes. Musik til 300. Musik til 300. Hvad dato kom Justin Bieber's Changes album ud? A. Den 14. februar. B. Den 9. januar. C. Den 26. april. D. Den 20. marts. 9. januar. Forkert. Fuck. Det var også den 19. sager. Er der ikke, at vi kan tage spørgsmålet? Tag spørgsmålet. Ja. Og hvis jeg fanger forkert, så skal jeg have en udfordring. Ja, så skal vi ikke tage. En udfordring? Ja. Men du har stadig nogle valgmuligheder. Du har stadig givet. Må lige høre igen. Det er ikke den nye januar. Hvad er det for en album? Changes, den nyeste. Den nyeste? Ja. 14. februar. A. B var forkert. C. Den 26. april. D. Den 20. marts. Og hvad er den første? Den 14. februar. Så den. Det er rigtigt. Ding ding. Der er set, du skal trække. Og du tager faktisk for halv frem, ikke Markus. Hvad nummer var det, Asbjørn? Var det 300? Ja, jeg er blevet 300. Så får du 150 igen. Jeg tror, det er nummer 6. Nummer 6. Vi giver ham nummer 6, yes. Hvad sker der, hvis han ikke gider tage den? Så får du point, Vicka. Så får du bare fuld point. Fuld point? Okay. Hvad er det, jeg vil tage? Nej. Tving dig selv til at brække dig. Nej. Markus får point. Yes, hvad skal vi se i dag? I dag, der tager vi en... Hvad kommer der til sidst? Er det også bogen? Hvad er det? Min efterskole. Den sværeste kategori. Jeg vil gerne have en måner. Måner, okay. Til hvad? Hvem er nummer? Til... Der var en... 100. Ja. Hvilken af disse monster forsvandt først på markedet? A. Rehab. B. Soul. C. Chaos. D. Low Carb. Du sagde det bare til mig. Det var... Vi har snakket om det. Ja. Det var ikke, okay. Det var ikke Asol, det ved du godt. Det var ikke Asol, det var da Chaos. Ja, men vi tager 50-50 så. Godt. Nej, det var det, tager bare de to her i 20. Se Chaos, det er Low Carb. Så er det Low Carb. Rigtigt. Det var sådan, jeg tænkte mig selv. Det er rigtigt. Det er sådan, den første sukkerbindmonster. Ja. Ja, før jeg synes, jeg kunne så ringe til mig og tale om det. Vi snakker om det. Ja. Så er det mig også? Ja, så er det dig. Musik 100. Jeg tror faktisk godt, folk kan regne ud, hvis det er. Hvilken sang af disse fire ramte nummer 1 på Billboard Top 100 i USA? A. Over Again. B. Holy. C. Trolls. D. Wonder. Hvad? D. Wonder. Billboard, det er der højt. Det er Charles, det er i USA. Charles. Altså det højeste udkomme? Ja, nummer 1, ja. Okay, og hvad sagde du, det var? A. Over Again. B. Holy. C. Trolls. D. Wonder. Trolls er den der Trolls-film. Trolls, det er den der fra 69. Og hvad sagde du? Altså, det er ikke Holy? Det er ikke Holy. Det er det. Det kan jeg ikke lide ret i. Wonder, hvem lavede den? Shawn Mendes. Det tror jeg er det første. Okay. Det er Trolls. Hvad er det? Det er sådan en lortsang. Det er en lortsang. Okay, så folk snart, det er den der på right. Lad os se, hvad det bliver. Altså, det første er ikke Markus, så roligt nu. Nu kommer der nogen. Tag to. Det er fire. Vi ser nummer 4. Det er det, der hedder... Hvor vokser dit ben? Fuck nej. Ja, 100 point til mig. Yes. Nummer... Monster til 400. Monster til 400. Træk ned. Pyrskjær! Så nu er det bare med at sove. Nu er du pres på. Okay, Monster kom først til Danmark. A. Mixed. B. Manco Loco. C. Mega Ultra. D. The Doctor. Jeg kalder på The Doctor. Rigtigt! Yes! Du får point, jeg skal lave challenge. Stop A! Kan vi lave din tænkning? Ja, det skal jeg. Tænkning, tænkning. Hvor meget er det? 400. Så Patrick, du er oppe på 500. Du vil starte et her Joe. Hvor meget er jeg på? 600. Hvor meget er jeg på? 100. 100, ja. Det er tid til mig, jeg skal gøre ikke. Okay, jeg har et lille twist. Hvis jeg nægter at gøre det her, så får I alle sammen point. Hvor meget? Hvad meget var det, Asbjørn? 400? 400. Alle sammen? Nej, ikke alle sammen. Alle folk, I får... Delt op, ja. Hvor meget er det i alt? Det ved jeg ikke. Altså, det er ikke lige tal. Men det er kun, hvis jeg gider. Ja, godt.
17. Lad os se, hvad 17 er. Det er 17. Det er få en CDF-kald på begge brystvorter. Er du klar? Ja, hvad gør du nu? Er du klar? Ja. Vi tager en Brøndby til 200. Brøndby til 200. Kom nu, Christian, lav det lige i gang. Den her kan jeg bare lade spørge, det ved jeg. Kom så. Det kan det så på det værste dag i livet. Okay, hvad var datoen Brøndby største sejr over FCK? Jeg går med. A. 16. maj 2005 B. 17. maj 2006 C. 20. september 2020 D. 6. oktober 2019 Jeg gætter på den 16. Den første 16. maj? Ja. Rigtigt! Kom nu, mand. Hvor meget det er? Hvad er det? 200? Du er på 300, Asmus. Du ligger med mig. Godt, så er det dig, Markus. Ja, du er hardcore, så prøver den der skole der på 100. Skole for 100. Okay. Den er sådan kompliceret. Den her er kompliceret. Der er to rigtige svar. Hvis du kan gætte begge rigtige. Du skal bare sige B eller A, ikke? Eller B eller A eller C, ikke? Fordi det, der er navne. Så hvis du har en rigtig, så får du 100 point. Hvis du har anden rigtig, hvis du har begge to rigtige, får du 200. Er du med på den? Det var de to mest populære lærere, der gik der. A. Jesper og Jonas. B. Astrid og Henrik. C. Lotte og Bjarke. D. Karsten og Christina. Hvem er det, der er gået her? Jeg har. Kom dig. Ja, jeg har den også. Okay, her, hvad hedder det? Jeg kunne spørge, han altså, ikke... jeg er rigtig en ven, ja. Men han er ikke en del af publikum? Jo. Jeg spørger dig. Mhm. Hvor meget er det? Hvad er det? Det skal vi sige rigtigt, skal han ikke? Hva? Skal han ikke sige rigtigt? Ja, ja, han skal ikke leve. Det er publikum. Ja. Må han bruge publikum? De... Ja, Det starter med B og A. Altså, lærerne hedder starter med B og A. De lærere, som der er talt om, de starter med den ene starter med B og den anden starter med A. For, som det ene. Ja, og så siger den ene, og så siger jeg C. Det får kun 100. Det er ja. Ja. Den anden var B. Ja. Brøndby til 300. Okay, 300. Hvem var årtiets bedste Brøndby-spiller? Ikke peak, men consistent. A. Hanne Mukhtar. B. Pukki. C. Kamil Wilczek. D. Christian Nørgaard. Jeg har trøje med en af dem. Christian Nørgaard. Ding ding! Woo! Heldig skid. 300. 300. Så er det dig, Asmus. Så siger jeg musik til 500. Pjuske! Fuuuuh! Ja. Jeg ved ikke, hvad du betyder. Ja, det er det. Det er det, udfordringen. Hvis du svarer, hvis du svarer. Oh. Er det så godt for mig? Fjert? Okay. Hvad hedder Beyond the Energy's andet album? Det er mit album, ikke? A. Fra start til slut. B. En taber hans frem. C. Vores fødselsdagsgave. D. I på vej mod himlen. Jeg ringer til den. Ring til den. Hallo? Hvad hedder BNT's anden album? Okay, jeg er villig til at spille pointene. Hvis jeg svarer rigtigt for dig. Mm. Okay, kan du med på den? Ja. Anden album. Det er, hvad der er. En taber hans frem. En taber hans frem? Jeg svarer det. Jeg vidste det. Ja. Okay, hvor meget var det på Asbjerg? 250. 500. Anders. Brøndby til 500. Åh, oh, stop, ikke? Yeah. Mark, er ligeglad nu. Ja, det er lige et engefærd. Hvilket udenlandsk hold har Brøndby aldrig tabt til? De har spillet to gange mod hinanden, så vidt jeg forstår, ikke? A. Manchester City. B. Real Madrid. C. Liverpool. D. Bayern München. De har aldrig tabt til. De har aldrig tabt til. Må høre igen. Okay. A. Manchester City. B. Real Madrid. C. Liverpool. D. Bayern München. Lad mig sige, hvad det hedder. Vi er begge to fan af en af holdene. Vi to Det er 500, ikke? Yep. Det er 500. Patrick og Joe står lige nu. Det er tændt. Ja. Okay, Patrick. Så dig.
Fuck, en grim billede af den der kat, det er den nye billede. Er det ikke Prisman? Det er da ikke. Hvor vågen du? Det er minuspoeng. Ja, minuspoeng. Gud, jeg er 500. Ej, det er sådan. Hvad nu hvis han så obligatorisk skal lave en udfordring, så... Ej, ja, det er ikke fandt. Det gør jeg. Vi videre, hvad er dit spørgsmål? Musik til 400. Musik til 400. Fint. Nå, no, sorry. Hvor er jeg med? Det er lige meget. Nej, det er deres tegning. Ja, med mig. Yeah. Okay, 4, det her er den sidste. Okay. Hvor mange number ones har Mike Jacobs album Bad? A4, B3, C7, D5. Jeg gælder D5. Rigtigt! Hvad sagde du nummer hvad? Nummer 1. Hvor mange sange der er på nummer 1? Nå. Ja. Hvor mange var det, for det var? Det var 400. 400. Og Patrick har tabt føringen, så der er Asbus. Så bliver jeg nødt til at sige en... 500 på Professor Tøm. Godt. Det er faktisk ret nemt, hvis man tænker sig om. Kanalen starter en sæson, som hedder PC, som vi hedder PCD. Hvad vil den sæson efter hedde? A. Christian Jø, B. Puk, C. Team Pjuske, D. Pjuske Force. Pjuske Force. Okay. Hvad var det lige før Pjuske Force? Team Pjuske. Er det? Ja. Er det den? Ja. What the fuck, man? Hvorfor hedder det Team Pjuske? Fordi det er Team Pjuske, mand. Ja, det er Team Pjuske. Det er der, man måtte kunne den. Er det der stadigvæk brønt? Der er stadig brønt til 500. Jeg tager en 3'er, mand. 3'er. Okay. Spis en serviet. Jeg tager helt serviet. Ja. Du, det kan faktisk godt folk sådan varer sammen. Du kan gøre den våd til nemmere at æde. Eller må jeg få dine point? Okay, hvor meget får jeg, hvis der? Du får ikke nogen point. Du giver ham point? Ja, hvis du ikke tager dem. Ej, det er 400 point til dig, ikke? Det er, hvad var det? Nej, det er 250. Ja, Markus har på det. Nej, Markus har point, CDC. Ja. Jamen, så tager du bare sine 250. Og Markus har føring! Brøndby 400. Ja, Brøndby 400. Okay. Hvilken soda samarbejder med Brøndby? A. Coca-Cola, B. Fanta, C. Pepsi, D. Faktisk Kondi. Med Brøndby? Ja. Og hvad siger du? Hvad hører vi her? A. Coca-Cola, B. Fanta, C. Pepsi, D. Faktisk Kondi. Samarbejder de? Samarbejder, ja. Det er, altså, jeg har faktisk snakket om den gang, hvor jeg sagde, at jeg køber kun den her soda, på grund af, at det giver, det, altså, fordi det kan lide den, men også fordi det kan brænde penge. Jeg har snakket om den gang, så husk. Så ved jeg ikke faktisk om. Ja. Så ved jeg ikke faktisk om, at du køber altid faktisk om. Værsgo. Hvad sagde han? Faktisk Kondi. Han sagde, at nu ved han, at det ikke er faktisk Kondi. Ja, hvad sagde det ikke faktisk Kondi? Ja. 400. Okay. Og Markus er oppe på 221. Så dig, Patrick. Yes. Hvad synes jeg, 200? Oi! Kjørske! Hvor mange var der? Det var der. 5. Hvor mange var der videre? Det ved vi, hvis det var, hvor en af dem er. Okay. Hvilken dag ramte der for 3.000-10.000 visninger? A. Den 20. november. B. Den 18. november. Den 18. november. C. Den 19. november. D. Den 21. november. Jeg har faktisk sendte billedet til rigtig mange af jer, så jeg sendte det til dig, eller dig, jeg har faktisk skrevet til jer. Jeg lige fundet. Altså, jeg bruger en 50-50. Godt. Okay. Der er, hvad det hedder, der er C, 19. november, og D, 21. november. Jeg gælder 21. november. Forkert. 19. Yes, man! Faktisk sjovt, fordi jeg stod faktisk og tænkte 19. 21. Godt. Så. Okay, det er svært at åbne. Der står 14. 14. Please lave udfordringen, Patrick. Det er kun Markus, der har lavet en udfordring indtil videre. Okay. Okay. Asbjørns sko trampe rundt på dit ansigt. Slap af! Nej, prøv at læse den igen. Slap af! På Asbjørns sko tæppe. Sådan der. Nå, okay. Han tager 2 minutter. Okay, den tager jeg. Trampe på dit ansigt. Okay, pause! Right. Hvad skal vi gøre, Asbjørn? Det er bare at holde skoen. Markus, tag tid.
Så der er sådan her. Det er rigtig tur, det her. Er det Patrick? Nu! Oh my god. Hvad vil jeg vente på? Lugter den godt, eller hvad? Ja, til hvad? Lugter den godt? Hvad? Kan vi bare gå videre? Skal vi gå videre? Ja, vi kan bare gå videre. Hvor lang tid skal vi være sådan her? 2 minutter. Skal vi gå videre, eller skal vi vente med lige? Nej, lad os fortsætte, mens sådan her. Sæt dig ned. Sæt dig ned. Skal der fælde i sofaen? Ja, jeg er bare ikke så meget. Okay, så dig, Asmus. Ja, okay, nu er jeg ude til efter, så jeg sætter 5 minutter. Hvilken monster, hvad det der, sælger mest lige nu at the moment? A. Den originale. B. Den hvide. C. Mango Loco. D. Ultra Paradise. Det gør den normale. Forkert. Hvad? Hold nu kæft, mand. Mango Loco? Rigtigt. No way, man. Det gør den, jeg har at sige. Jeg har kigget på tallene. Det tror jeg ikke. Jeg har lige købt en til. Okay. Skulle jeg så ikke træk? Jo, træk alt. Og du får mad, Markus, så halvdelen af pointene. Så er det 260. Altså, ja, det er 500. Jeg går ikke for at vinde, jeg går for at lave content til folk, og så nu tager jeg den, og så laver jeg den, fordi jeg gider simpelthen tage et skridt. Ja, lige den. Nå. Nej, bare ikke. Patrick kan også lave den challenge, for han kan få at have haft den pointene. 20 sekunder. Patrick. Jeg står der her. Jeg kan ikke. Bare nydeligt. Hvilket hele dit hoved ind i toiletpapir, og have det sådan ret til spillet. Hylde mig! Patrick! Let's go! Pause! Patrick! Pause! Patrick, vil du tage udfordringen for resten af... Jo, jeg sidder og redigerer videoen, og jeg kan se, at kameramændene lige stoppede, før der sker noget vigtigt. Patrick vælger at tage Aspers udfordring for pointene, så ja. Hold da her. Så skummer jeg lort. Hvis jeg skulle tage et øjentag i sidste barne. Ja, præcis. Hvor mange point er det? Det er sådan, hvad tog du den for, Asmus? Det er 250. Ja, og det er for Patrick. Ja. Hvad? Lige for en jøde, eller? Åh, det er dødsmækket. Hvad tror du, det er fint? Jeg tror, det er fint, guys. Ja, lige om næsen og munden. Vi skal jo være dækket af corona. Du skal jo være mundbinden. Okay. Og så hvis du så, når du er færdig, så læg den sidste ende derop i, eller ind. Bare sådan. Hov, vent. Gør bare sådan her. Så, hov. Sådan, det gør du bare det. Ja, så gør vi... Sådan der. Så det tror jeg. Også den smidt ned. Herligt. Der er stadig slukken der. Jeg ser, det er bare stoppen. Den der skruer til 400. 400, okay. Det bliver svært, ikke? Pjuske! Kom. Okay, hvad hed den regel, jeg brugte hver dag på Valdemarsbro? A. Ikke afdrage min mobil om natten. D. Drikke energi. B. Drikke energidrik. C. Filme folk. D. Dampe. B. Værsgo. Jeg skal lave en challenge. Øj. Så vil jeg nu forholde mig. Er der nogen, der vil tage min challenge, for at man også giver mig point? Det vil jeg gerne. Vil du gerne? Ja. Det ser jeg da. Magnus for 400. Altså, du kan også tage en challenge for 400. Altså, for 400. Så gør vi det begge to, så får I altid 400. Så siger vi... 16. 16. Det er jo. Korten. 16. B1 fremme og man kender en plader. Okay, jeg kender ikke ham det ordentligt. Ja, fint nok, så gør det. Okay. Jens, vil du give mig en redakt, mand? Hvor meget slår. Og en plader, en plader, det her. Ja, men hvor meget slår. Hvor hårdt den du? Ej, for dig, du får ikke hun brug af. Okay, bare igen om fang, så. Okay. Du kommer her. Kom igen, kom igen. Okay. Vi skal lige se... Du kommer her, Knik! Okay, okay. Kan du ikke give dansen? Okay, gennem øjne så. Okay, Asmus 400, ikke? Geo, gennem øjne. Godt her, Jørgen. Okay.
Okay, hvem var topscorer på fodboldholdet? A. Patrick Hock, B. Torbjørn, C. Ludvig Holmen, D. Frederik Jensen. Okay, der er Torbjørn. Rigtigt! Okay, hvad er det? Hvor meget var det, Patrick? Hvor meget? Det var 200. Godt. I står lige, Markus. Altså, jeg lige ved, at jeg kommer over live. Ja, okay. Så er det dig. Kom. Så har vi den der 500 maskine der. Okay. Den der, for det burde du have været. Fællesko. Ja, fællesko. Ja, godt. Okay. Det der kan give dig, den kan give dig alting. Okay. Den her voldsom. Skal finde den. Det er ret simpelt. Godt. Hvem var den bedste due på efterskole? Vi fik en anden pris for det. Due? Altså, markerparte vi. Ja. Det er Batman og Robin, ikke? Ja, okay. A. Ben og Jim. B. Ludvig H. og Rasmus. C. Jør Jonas. D. Torben og Ludvig. Ben og Jim. Det er easy. Nå, så er det mig. Brøndby til 100. Der er Brøndby, der er 100. Juske! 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 Tom nu! Det er det, jeg vidste jo. Ja. Hvem er Brøndbys største forræder? A. Stefan Andersen. B. Kamil Wilczek. C. Nikolaj Bøjlesen. D. Christian Eriksen. Ringer til dig. Hallo? Hallo? Svar på spørgsmålet. Giv mig 50, så får jeg 50 point? Ja, så en af os er lidt straf. Hvis 50 point, så giver du svaret. Ja. Det er jo. Hvad er det? Det er rent nok. Det er ingen så kan du svare. Det er en dag. Så skal du svare, Karl. Så skal du lige svare. Milchik. Ja, det er fint nok. Tidlig anden før Brøndby, så skal du gå. Okay, det er en week. Åh, her. Hvad fanden skal jeg tage? Professor Jøk, 400. Professor Jøk, 400. Det er nøjere. Du skal blive mig. Okay, hvem er med i flest videoer på min kanal? Jeg har en playlist. I kan ikke høre til at tjekke. Men A. Asbjørn. B. Sigurd. C. Torbjørn. D. Ben. Asbjørn skulle ikke svare på det der. Det er et prøvet spørgsmål. Jeg kan også høre. Det er et spørgsmål her. Jeg gætter Torbjørn. Okay. Hvad var spørgsmålet? Det er wrong. Er det Ben? Ja. Jeg sidder med højden, når jeg vælger om. Jeg kan give jer et tip, ikke? I deler pointene, hvis I tager den samme udfordring, som jeg trækker op nu. Okay. I deler pointene, skal vi sige det? Ja, det er 200, ja. Ja. Godt. Nummer 5. Jeg siger, nummer 5 er. Godt. Hvor vokset din armhul? Åh, kan du huske det, hva'? Jeg kan give mig pointene. Nej. Okay, Patrick, vil du gøre det? Det gør det heller ikke. Vi har pointe. Vi har pointe, fint. Så får jeg fuld pointe. Fuld pointe. Asbjørn, du kan ikke nå at vinde. Det er sådan, det er, ikke? Jeg kan ikke nå at vinde. Mm. Hvad nu det hedder? Med 40. Jeg tror, I står lige. Det her kan jeg afgøre, hvis I svarer rigtigt eller forkert. Vi kan sige sådan her, ikke? Hvad nu det hedder? Hvis vi tager begge, vi kan sige sådan her. Vi tager begge to. Vi svarer faktisk begge to. I kan få helt op til en tit. I kan få, hvad nu det helt op til, hvad nu det hedder, 600 point for hver spørgsmål, hvis I svarer rigtigt. Okay. Godt. Hvor mange penge har vi to? Vi har ikke nok til at vinde. Jamen, hvad har du med her? Jeg mener dig. Kom nu, mand! Okay. Skal vi tage et spørgsmål, Asbjørn? Mm-hmm. Begge to. Skal vi tage det svære først, eller skal vi tage det lette? Hvad vælger I to? Det er vel. Jeg skal tage det svære først. Svære, ja. Godt. Det var det, vores bogen. Hvad fik vi at spise hver onsdag på mit første år? A. Vegetar. B. Risengrød. D. C. Sandwich. D. Suppe. Suppe. Hvad siger du, Patrick? Sandwich. Markus. Ja, fuck. Fordi det lyder, hvis vi husker. Jamen, jeg sagde det også. Jeg kan også et tegn til det. Okay, Markus. Det ser ud til 3.800. Hvor meget er det? Han har stadig mulighed. Skal vi give Patrick mulighed for at svare først, hvis jeg kan nå det? Jeg vil sige, høre spørgsmål. Jamen, skal vi gøre det spændende? Ja. Hvis Patrick svarer på det her, rigtigt, så tager vi et bonusspørgsmål, ikke? Så må det jeg tror, ikke? Det er Hvis du får rigtigt, så du får det. Okay. Men hvad passer svar først? Okay. Hvad er det? 300 monster. Okay. Hvilken monster er min yndlings? A. Mangoloco. B. Ultra Paradise. C. Monster Import. D. Gold Striker. Den er vi en af Gold Striker. Fucking god. Du har ikke smagt Gold Striker.
Den er fucking god. Det er ikke langt. Jeg ved, du kan virkelig godt lide. Hvad siger du, Patrick? Jeg siger, man kunne lukke. Kom nu. Markus har vundet. Hvad? Du har vundet, og du har godt snakket. Ja. Var det? Ja. Jeg tror, du mangler lukke. Okay, så Marco simpelthen igen, igen og igen og igen og igen. Til lykke, til lykke. Marco sagde, at det er en rigtig Liverpool. Marco, du har vundet. Du har vundet. Nemt. Han tog vundet igen. Patrick, til lykke på andenpladsen. Aspas, til lykke på tredjepladsen. Og jeg til sidste pladsen. Det er jo. Ja, men den rigtige taber, det er rummæsten. Ja, for han er engang. Og du har fået fucking arbejde. Marco, han tog den. Igen. Tak fordi I så med. Husk at like, subscribe, og ses i min næste video. Hej.